Hvad, Johnny og Christine vil ikke være med til at lave en VM-sang? En hvad for noget? Danmark skal jo til VM. Skal vi være med? Johnny ved jo ikke noget om sport. Jo, prøv lige at høre her. Høj, fyr den af. Når det lille land tager trøjen på, står vi sammen, store og små. For nu skal Danmark til VM igen, og vi ved, hvor turen går hen. Til landet, der har vodka i store mængder. Det bliver et problem, især for Niklas Bender. VM i Rusland. VM i Rusland. Når de danske drenge, de tager afsted, tager vi med. Til VM i Rusland. Nå, men det tror jeg godt, jeg ved, hvad det handler om. Jeg kan lige prøve at give den et skud. Nu skal vi over til Rusland, så husk dit passport. Nu skal vi rigtig dyrke nationalsport. Michael Jordan, rigtig sportsmand, en charmetrol. Med det basketball, der står Chicago Bulls på de spillede trøjer. Johnny. Stemningen er høj, men spillerne er endnu Johnny. Højere. Eller hvad? Johnny, det er jo ikke det, det handler om. Prøv nu lige at høre efter, hvad de synger. Så rejser vi os op og stå alle mand. Og synger alle sammen om et yndigt land. Vi er i Rusland. VM i Rusland. Når de danske drenge, de tager afsted, tager vi med til VM i Rusland. Fodbold er en sport med 11 mænd på banen. Træneren bestemmer, at du skal bare følge planen. Der er et mål i hver ende, som det gælder om at ramme. Du må gerne takle de andre, gør det samme. Men du må ikke løbe ned og fiske, er det forstået. Jeg ved, det ville være nemmere, men det er aldrig godt for noget. Inden man på banen løber manden klædt i sort, ham skal du respektere, ellers får du gult kort. Det her VM, det bliver åndssvagt nemt, for vi håndterer russer som en James Bond agent. Jeg kan ikke give så meget for den sibiriske kulde, vi kan ikke mærke det jo, for vi er alligevel fulde. De kommer til at fortryde, de lukkede folket ind. Vi sender dem ud, når de bliver stolpe ind. Og når vi kigger tilbage, og minutterne slutter, så bliver der hudt lige hudtet, fordi vi smuttede med guld. VM i Rusland. VM i Rusland. Når de danske drenge, de tager afsted, tager vi med til VM i Rusland. Du skal ikke grine af det. Du skal se sur ud. Jeg prøver lige at ramme den. Jeg kan få den til at ramme den.